Mit navn er Tine Bull, jeg er museumsinspektør på Dansk Landbrugsmuseum, og jeg vil gerne byde velkommen til udstillingen her, som handler om dansk madkultur fra 1960'erne til i dag. Og lige her, i det her udstillingsafsnit her, der bevæger vi os i 1950'erne. Og som man kan se, så er den måde, vi har bygget udstillingen op på, ved at vi har foretaget en national indsamling, hvor vi har bedt danskerne om køkkener fra 1950'erne til i dag. Vi har bedt om køkkenredskaber, vi har bedt om tøj, kogebøger osv. Og danskerne har taget godt imod det, og vi har heldigvis fået rigtig mange gode ting, som vi kan præsentere i den her udstilling. Derudover så har vi været ude og spørge nogle danskere, og hvis vi lige går lidt herover, så kan vi se, at vi har været ude og spørge nogle danskere fra forskellige årtier, hvordan madkulturen har været igennem tiderne. Det her er altså 2 personer, som har været husmødre i 1950'erne, og gæsterne de kan så klikke på forskellige emner, som de her 2 kvinder kommer ind på. Derudover, som sagt, så har vi udvalgte genstande, som ligesom kan belyse, hvad var det egentlig danskerne havde i køkkenerne på det her tidspunkt. Hvis vi går lidt herover bagved, så står der jo en karolinepige. Og det er jo fordi, at udstillingen samtidig med, at den viser dansk madkultur fra 1950'erne til i dag, så fortæller den også Karolines køkkenshistorie, fordi i år er det jo jubilæum, 50-års jubilæum. Det var i 1962, at vi fik det første forsøgskøkken, hvor Karoline fik et decideret køkken, hvor de kunne tilberede forskellige serveringsforslag, når det var sådan, de skulle stå ude i butikkerne og fortælle og reklamere om danske mejeriprodukter. Her der har vi så Karolinepigen, og her har vi så en rekonstruktion af en uniform. Det var sådan, at Karolinepigerne havde skiftende uniformer igennem tiderne. Der er ikke så meget bevaret længere, så vi på Dansk Landbrugsmuseum har forsøgt at rekonstruere de enkelte uniformer ud fra originale fotos. Ja, 1950'erne, det er, kan man sige, det kendetegner, at den danske madkultur er ved at være industriel. Vi står i Danmark med det luksusproblem, at vi har en stor smørpukkel, og vi har en stor kødpukkel, primært fordi, at vi ikke sælger så meget mere til det engelske marked af kød eller smør. Så derfor så er det så, at man dels Salgsmejeriernes Slagteriforening, de lancerer Gris på Gaflen i 57, hvor danskerne nu skulle lære at spise mere kød. Og året efter bliver Karolinekoen lanceret i øvrigt af Grete Rix, som var den, der formede reklamekampagnen. Hun havde lidt køkkengardinstof i rester, og ud af det, der udformede hun faktisk Karolinekøkken som et forslag til Mejeriforeningen om, hvordan at hun synes, den her reklamekampagne skulle se ud. Og samtidig med, så har vi så Karolinekøkkenpigerne, som bliver sendt ud til forskellige steder i landet for at lave salgsreklame for danske mejeriprodukter. Som I kan se, de fleste danskere kender jo nok reklamen Gris på Gaflen, men de kender måske ikke det her logo her, fordi de første logo, det var altså grisen, der var spidet på gaflen, og det var der altså ikke rigtig så mange danskere, der kunne lide. Så der går lige nogle år, så kommer gaflen ned og ligger under grisen, og så ser det hele lidt sødere ud. Men det var i 1960'erne, at Karolines køkken blev synlig på hjemmemarkedet. Som man kan se her, så udover at man nu havde demonstratricer rundt omkring i butikkerne i Danmark i øvrigt på de bedste åbningstider, butikstimer, torsdag og fredag, så kom der også moderne mælkepopper rundt omkring i Danmark. Og det var jo simpelthen, det var rigtig smart, det var musik, og der var ungdommen, det trak ungdommen til, som man kan se her. Men det var også en tid, hvor det var sådan, at kvinden så småt var begyndt at komme på arbejdsmarkedet, og derfor så fik man mange tips som familie til, hvordan man nu skulle klare det her, når mor skulle ud på arbejdsmarkedet. Hun fik også hjælp, fordi det var sådan, at der kom flere halvfabrikater, man kunne tilberede i køkkenerne derhjemme, og desuden så blev køkkenet jo mere og mere elektrisk, og hun fik hjælpemidler med sig. Igen ser man herover, at der 2 kvinder, Birte fra
København og Elisabeth fra København, som fortæller om tiderne som husmor i 1960'erne, om supermarkedet, som i øvrigt også var et nyt tiltag, og hvad man i øvrigt spiste, og hvad det var, hvordan man egentlig fik lært sig det der med at lave mad. Men det var i 1970'erne, at dansk madkultur ændrede sig markant, og det gjorde det på flere måder. For det første så sker der det, at nu kommer de fleste kvinder ud og arbejde, og igen, det skal gå stærkt, og man deler sig også op i Danmark på en måde, sådan at der stadigvæk er, hvad skal man sige, den landlige husholdning, og så er der byhusholdningen, og alt det kan man få hjælp af via opskrifterne Gris på Gaffel, som jo i den grad blev udbredt på det her tidspunkt, og som netop går op med land- og byhusholdningen og giver tips til forskellige madplaner, alt efter om man nu er hårdt arbejdende, eller om man arbejder på landet, alt efter om man spiser varm mad til middag, eller man først gør det om aftenen. Og det her med grupperingerne, det bliver lidt sjovt, fordi blandt andet så er det jo kollektivet har sin glansperiode, og vi har været så heldige, at en af informanterne rent faktisk har boet i et kollektiv, og det er noget af det, han fortæller om. Og det viser sig jo faktisk, da vi var ude og interviewe ham, så viste han lidt guld, fordi i den her kollektiv, der havde de jo gemt deres kogebog, som de havde forfattet, og en af de ting, som står i den her kogebog, er populære opskrifter af Hennings røde pædagoggryde, og det synes vi er sjovt. Så det kan man som museumsgæst også klikke videre ind på og høre lidt om. Men Karolines Køkken kommer med en voldsom ny satsning, fordi i 1972, der samler de simpelthen alle de her opskrifter, som danskerne ellers har fået i løsblade tidligere. Det bliver nu samlet til en decideret kogebog, og som bliver husstandsomdelt, så alle danskere får den her ind af brevkassen, og det blev voldsomt populært, og der var rigtig mange danskere, som nu begyndte at eksperimentere med mejeriprodukterne. Der kom nogen, som vi i dag kalder klassikere, rejekocktailen, tunmussen, den indbagte mørbrad osv. osv. Og alt sammen handlede det jo simpelthen om at bruge så mange mejeriprodukter som overhovedet muligt, blandt andet smør. Og ser man de gamle Caroline-opskrifter, så kan man jo se, at der er meget forskel på en fiskefilet, som er stegt med ren smør, og så en fiskefilet, som blot er stegt med margarine. Reklamen her, den fik jo også voldsomt ben at gå på, fordi vi jo altså i 66, der får vi jo TV-køkkenet med Conrad og Axel, og de var jo voldsom reklamesøjle i det her med at bruge mere smør. Det er smøret, der gør det, som de sagde, men det fik jo senere en brat afslutning, da det var sådan, at margarinefabrikkerne, de klagede over det her reklame på fjern. Det som Conrad og Axel de gjorde, det var, at de præsenterede også nogle nye retter, og de har præsenteret nogle nye ingredienser, som danskerne måske ikke havde stiftet bekendtskab med før, men de gjorde det rigtig godt, viste det sig, fordi i supermarkederne dagen efter, jamen der blev de her varer jo efterspurgt, som Conrad og Axel de havde stået og eksperimenteret med aften før. Og der kunne man jo se, at der var Brugsen jo rigtig godt med, fordi de kunne jo godt se, at det var en god idé at få de her varer hjem, så de blev simpelthen smidt af hylderne det her. Det var meget stor efterspørgsel på det. Og det som Conrad og Axel jo blandt andet, det var jo det franske køkken, det var også pasta. Conrad og Axels første bog, den handlede jo om pasta-retter. Og det passede jo egentlig meget godt til det her danske madkultur, som jo handler meget om hakkekød. Fordi hvis der er noget, der er nemt, så er det jo at tilberede noget spaghetti og noget hakkekød. Og så ligner det jo ikke kedelig dansk mad, som det jo før har gjort i den selvforsynende husholdning, hvor det var knap så meget farve. Men i italiensk køkken, der får vi jo tomat, dåsetomat og så videre, som gør, at det bliver meget mere levende. Og det er jo også her, at nyopdagelsen går på krydderihylden, som bliver almindelig her, og som simpelthen blev tilbudt danskerne igen reklame, at nu kunne man få sin egen krydderihylde, og de mest brugte krydderier, jamen det er jo det, der passer til det hakkede kød, det er jo for eksempel paprika. Vi var i 80'erne, og 80'erne er kendetegnet af fart på. Det er også kendetegnet af kartoffelkur, hvor vi i 60'erne, jamen der havde vi velstandsbølgen og charterturismen og så videre, der gjorde, at vi kunne inspireres. Så handler det nu om at udnytte det, man havde. Det handler om, at det er sådan, at man eksperimenterer med lidt, men med godt. Og det kan man se på mange måder. Hvis vi nu går rundt her og ser samtidens kogebøger, ja,
så vil man kunne se to tendenser. Det ene, det er det der fart på. Altså vi får mikrobølgeovnen ind her, som den er allerede kendt i 70'erne, men den bliver udbredt i 80'erne. Og hvorfor blev den så populær? Jamen det skyldes jo, at det fælles måltid, det der, hvor familien sidder rundt om bordet og spiser, det blev troet, fordi vi skulle dyrke alle vores fritidsinteresser. Og så er det jo godt, at man kan tilberede maden en gang, og så kan man varme den op hen ad vejen. Men det var også fitnessbølgen. Det handler om, at vi skal have et godt ydre. Det handler om, at vi skal spise sundt. Så derfor så kommer der rigtig mange kogebøger, der handler om, hvordan vi skal spise. Og det her med mellemmåltiderne, at de er vigtige, det kommer også ind her i 80'erne. Men 80'erne er også kendetegnet af, at nu er Caroline rigtig på banen. Som sagt, så kom den første Caroline-kogebog i 1972, men det er altså i 80'erne, at det rigtig får fart på. 1980 kommer kogebog nummer 2. Og så går det ellers hver tredje år med kogebøger, som igen kommer ind af brevkassen, og det er bare rigtig, rigtig betydningsfuldt for husmoren, når det skal være fart på, men samtidig også, det betyder noget for hende, når der kommer gæster, at hun kan tilberede noget, som viser, at hun har et overskud, og hun er med på moden. Vi slutter af med 90'ernes madkultur, og noget af det, som museumsgæsterne også kan se ved hver årti, det er, at vi har sådan en årti-søjle, som jo egentlig er en lille refleksionsinstallation, hvis man kan kalde det sådan. Altså hvor det er sådan, at vi viser det, som har kendetegnet dansk madkultur i det enkelte årti, opsat lidt kunstnerisk, for at give museumsgæsterne den her refleksionsmulighed. Men som sagt, vi er i 1990'erne, hvor der i 80'erne var fart på, så er det altså også i 1990'erne, og det skal organiseres, men vi ved også, hvad der er godt og skidt, og vi ved, at vi som forældre i kernefamilier har et stort ansvar, så vi skal spise alsidigt, så vidt muligt, og derfor så er det godt, at man kan lave madplaner nu, og det kan man se her i det her køkken, som jo også er med kogeø og det hele, så samtalekøkkenet er i spil her. 90'ernes madkultur er kendetegnet af endnu mere dybsindighed i, hvad det er, vi spiser, og nærmest også, hvordan vi spiser det. Vi lader os inspirere af det udenlandske på mange måder. Vi kalder os den hybride forbruger. Vi vil så gerne signalere, at vi har styr på det der med maden. Problemet er som sagt, der er fart på, så vi gør det måske egentlig kun i weekenderne, og når vi har gæster. Men i hverdagen, der skal vi altså have det så nemt som overhovedet muligt. Men det her økologien tager fat, den starter lidt i slutningen af 80'erne, men den kommer ind her i 90'erne. Ikke nok med økologi, også det biodynamiske er der fokus på. Og så er der fokus på noget helt andet, fordi lige pludselig så finder vi jo ud af, at der er enkelte ingredienser, der er rigtig godt kan forebygge enkelte typer kræftsygdomme eller andre livsstilssygdomme. Så derfor så spiser vi jo også lidt efter både vores blodtype og også måske lidt efter, at vi egentlig gerne vil leve så længe som overhovedet. Dansk Landbrugsmuseum arbejder meget med måltids kulturhistorie, så har vi jo heldigvis rigtig meget dialog med museumsgæsterne, og som madhistoriker der bliver tit spurgt om, jamen hvad er det egentlig danskerne spiser? Hvad er egentlig typisk dansk mad? Ja, og det kan man jo måske se lidt her i den her undersøgelse, som er fra 1992, hvor det rent faktisk viser, at noget af det danskerne elsker og altid elsket i alle tider, det er kød. Vi er store forbrugere af kød, og man kan se, at vi spiser 110 kilo kød per dansker om året. Og så er vi jo også det typisk danske, og måske det ældste overhovedet, som stadigvæk findes på de danske tallerkener, det er jo rugbrødet. Og også her, det er noget af det, vi spiser. Og så har vi jo følgeskab med kartoflen, som jo altså først kommer ind i de danske køkkener, sådan i midten af 1800-tallet bliver det sådan udbredt. Men det er jo altså også noget af det, som vi spiser meget, og som jo fik en stor opblomstring under Gris på Gaften-reklamerne, fordi noget af det, som passede godt i deres koncept, det var jo netop kartoflen. Kartoflen og kødet fulgtes ad, og så selvfølgelig sovs og lidt grøntsager. Men altså både rugbrød og kartoflen, den er sådan lidt i frit fald, kan man sige. Men lad os nu se, fordi igen, noget af det, som der er godt ved rugbrødet, er jo netop det her høje fiberindhold, som vi, de danske maver, har rigtig godt af. Så den tror jeg på holder. Ja, så er vi i udstillingens sidste rum. Det her, det er måltidet i dag.
og det er jo svært at definere. Vi er mangfoldige, og vi spiser, den ene dag spiser vi mad, sushi, og den anden dag, der spiser vi mormormad, og så spiser vi noget fra det nordiske køkken. Nogle af os kan godt lide at dyrke grøntsager, og andre synes, at vi skal bare spise dansk. Vi er meget mangfoldige i vores madkultur, og det forsøger vi egentlig også at vise her. Så det her, der kan man gå og finde spændende citater om, hvordan vi danskere spiser i dag, hvad vi mener om maden, og det der med, hvad vi mener, jamen det er både os voksne, det er dem, der er bærerne af ny nordisk mad, og så er det jo også børnene, fordi hvad synes børnene egentlig er dansk mad? Som jeg plejer at sige, når man spørger børnene, hvad der er typisk dansk mad, jamen så er det jo selvfølgelig pasta og lasagne og sådan noget, fordi det er jo det, de rigtig godt kan lide. Men jeg kender rigtig mange børn, der også kan lide at komme hjem til mormor og få noget typisk dansk mad. Noget af det mad, som man kan se i de første Caroline kogebøger tilbage fra 70'erne.